Jeg er Christoffer Knudsen, og jeg spiller en masse badminton. Spiller næsten hver dag. Når jeg ikke spiller badminton, så hopper jeg også ind i en hal af træner. Også ind i København. Så alt hvad jeg laver, det er omkring fire og catcher. Jeg tror, at det er en 10 måneder siden, at jeg så Kasper første gang, og nu har jeg 2 måneder været symptomfri. Det er virkelig lækkert. Så jeg gik fra at have ondt, fra jeg stod op om morgenen, til jeg gik i seng om aftenen, til nu at have ondt, jamen måske en gang om måneden, hvis jeg er uheldig. Første gang jeg kommer ved Kasper, der tager vi en stor undersøgelse på en time, hvor vi går igennem hele kroppen. Og jeg kan hurtigt mærke, at det er det rigtige at gøre. At vi kigger på hele kroppen, i stedet for at se der, hvor symptomerne er. Udover det, så føler jeg også, at jeg har fået en mini-uddannelse i, hvordan jeg skal lytte til kroppen. Hvordan jeg skal agere, når jeg har smerte. Meget af det at have smerte er også mentalt, og det er tydeligt for mig at mærke. Og når jeg er blevet lidt bedre til at håndtere det, jamen så er jeg også blevet bedre til at komme igennem den her proces, det er. Jeg har mine varmeste anbefalinger til Kasper i Plus Plus ude i Hareskoven. Så hvis man ønsker en kvalitetsbevidst og en personlig proces for sine symptomer, så synes jeg, man skal kigge forbi.